Knud Rasmussen var polarforsker. Han deltog i den danske litterære Grønlands ekspedition. Formålet var at beskrive Grønland og dets folk. Han har udgivet bøger om ekspeditionerne, han deltog i, og menneskerne han mødte på vejen, deres levemåder og traditioner. Ekspeditionerne var også med til at kortlægge Grønland og udforske det. Mens ekspeditioner blev han tæt knyttet til det grønlandske folk, lærte deres sprog flydende, lærte at køre slæde og andre færdigheder. Han boede på sin rejse med grønlændere og blev derfor en del af dem. Han udvidede forståelsen for grønlænderne gennem sine bøger, hvorved de blev beskrevet positivt, og ikke ligesom førhen, hvor grønlænderne havde været beskrevet underudviklet. Med hans bøger og beskrivelse anses det som at være en overgang fra det gamle Grønland til et nyt, moderne, arktisk samfund. Grønland bliver beskrevet som at være et meget smukt, isoleret og ensomt sted. Det kan blandt andet ses på følgende eksempler. Barske vejr og biske snefog drukner al arieskab over urostifterne. En bræ skyder sig ned i bunden af Independence Fjord og forener længere op i landene. 10 bræen munder ud i en meget ujævn og revnfyldigt jøkelstrøm, der ender i en ubestigelig stjælram. Vi stod midt i det arktiske forår med varme i sinde. Og så var det. Inuiterne er et hårdfør folk, som man blandt andet kan se på linje 10-11 på side 68, der trods det ensomme hårdfør landskab har fået børn og kone. De var opdagelsesrejsende og havde mange praktiske færdigheder. Blandt andet grundet deres mange rejser er inuiternes sprog spredt over Asiens kyster helt til Beringhavene, som der ses på linje 14-15 på side 68. Den diskurs, der blev ført om inuiterne, den er meget blandet. På den ene side i tale sættes de som hårdfør og stærke, men på samme tid var det nogle urolige mennesker, der altid ville rejse videre og udforske verden for at kunne fortælle. Men Knud Rasmussen, han var alt i alt meget fascineret af dem. Den anden i uddrag er de inuitter, der har samfundet op på Grønland. De beskrives godt i Knud Rasmussens dagbog, som om de var venner. Mimikri er, når inuitterne efterligner det respekt, de får af Knud. Og hybriditeten, det er, når Rasmussen på den her rejse lever med grønlænderne og blev en af dem. Han udvidede sin forståelse for grønlænderne gennem sine bøger, hvor de blev beskrevet positivt, og ikke ligesom førhen, hvor grønlænderne var beskrevet som underudviklede. Og formålet med Rasmussens rejse i Grønland var heller ikke at missionere, altså omvende dem, men at kortlægge de steder, de endnu ikke har været. I dagbogen er der nogle forskellige faktakoder. For eksempel så er Knud Rasmussen, han er grønlandsk og polarforsker og er derfor en autentisk person. De steder, han bruger tidsangivelser og begivenheder er også autentiske. Og han beskriver en rigtig ekspedition, som han selv har deltaget i. Fortæller forfatter er den samme person, altså Knud Rasmussen er forfatter, og han skriver som en jeg-fortæller i hans bøger. Han har til formål at dokumentere og informere, da det er en ekspedition, hvor formålet var at beskrive Grønland og de mennesker, der bor der. I dagbogen er der også fiktionskoder, som blandt andet, at der er en spændingsopbyggende komposition i den sidste del i det afsnit, der er sommer i et nyt land. Der er også mange beskrivelser af detaljer og sanseindtryk. For eksempel i starten, hvor han siger, at der var intet ekko, og hunde vil også bare gerne høre en enlig fugl. Det er også meget detaljerigt, altså det er et meget beskrivende sprog, og der bruger mange adjektiver og sproglige virkemidler som personificering. Det er en subjektiv fortæller, det er en fortæller fra eget synspunkt, altså en jeg-fortæller. Det ses blandt andet i brugen af adjektiver, meget farvet og udtrykker en subjektiv holdning til Grønlands natur og grønlænderne. Hvordan kommer dobbeltheden af videnskabelige og skønlitterære ambitioner til udtryk i uddraget? Skønlitterære ses i brugen af adjektiver og sproglige virkemidler. Det er et meget beskrivende sprog, hvor det både er positivt og negativt lavet adjektiver, som farver teksten og gør den mere subjektiv. Dog har han sin fakta i orden. Han beskriver tidspunkt, hvor de befinder sig, og de praktiske ting, som de foretager sig sammen, hvilke udfordringer de har. Ekspeditionen, der beskriver de deres opdagelser og hvad de støder på. Hvad opnår Rasmussen gennem brugen af dokumentarisme? Min rejsedagbog er en bog, Knud Rasmussen skrev om sin første ekspedition i Grønland i 1912-1913. Når han bruger den spændingsopbyggende komposition, bliver det mere spændende for læserne at læse. Med blanding af fakta og fiktion kan han gøre det mere spændende samt stadig at kunne dokumentere sine opdagelser. Sproglige virkemidler medvirker til et mere spændende sprog, det bliver ikke så kedeligt at læse. Kan selv vælge, hvad han fortæller og fremhæver, dermed kan han fremhæve de vigtigste ting.